Så er vi kommet i køkkenet. Fuldt udstyret køkken til I kan lave mad, når I er på ferie. I den her video gennemgår vi lige, hvordan hvidevarerne de opereres, og så også, hvis der er noget, der ikke fungerer, måske en emhæt eller køleskab, så viser jeg, hvad den typiske fejl kan være. Det kan være en stikkontakt er slukket. Så hvis vi starter med kølefryseskabet her. Hvis du kommer ud, og det måske ikke lige er tændt, når du kommer, så kan det være, at man er kommet til at trykke på en kontakt, når man kommer ind. Herom bag køleskabet, der er der faktisk en kontakt til at tænde lyset inde i køkkenet. Men ved siden af er der to med tape over. Dem må man ikke røre, fordi det er både til emhætten og køleskabet. Hvis de slukker dem her to, så er det faktisk fordi, at man har slukket køleskabet og emhætten. Så de skal altid prøv dem, hvis det ikke virker. Ellers så er I velkommen til at skrive. Hvis vi så tager køleskabet, den øverste heroppe, det er selve køleskabet, og den nederste, det er fryseren. Emhætten heroppe, den kan man tænde lys på ved knappen her, og så kan man ellers tænde udsugningerne. 1, 2, 3. Så kan man trække den her ud. Komfuret, det kan du tænde ved at du trykker de her knapper ud. Så kan du tænde ovnen og tage den på den mode, du vil have, og hvilken temperatur du vil have. Og du slukker bare ved at dreje den tilbage igen. Kogepladerne, dem kan du tænde ved at tage dem ud her, og så kan du simpelthen bare dreje på dem, ligesom jeg gør nu. Og som I kan se herovre, så er der lys i, så man kan se, at de er ved at blive varmet op. I den sidste herovre, der er der ikke lys i. Det er altså ikke fordi den ikke virker, det er egentlig bare indikationen, der ikke virker, lyset. Nederst hernede, her finder du yderligere bageplader. Så er vi kommet til kaffestationen. Kaffestationen finder I her. Der er både filter kaffemaskine og stempelkaffe. Det man gør, det er, at man tager et filter, og det er hernede ved mig, propper ned i. Og så fylder man kaffe over fra filterkaffen heri, så bare vand hernede i. Når du er færdig med det, så trykker du bare tænd her, nede på knappen.